Personlighedstest i forbindelse med rekruttering handler nærmest aldrig om det konkrete job, som den skal bruges til. Den handler ikke om opgaverne, ikke om relationerne eller om den kontekst, kandidaten skal ind i. Og alligevel så bruger vi testen til at vurdere kandidaterne i lige præcis den virkelighed. Det er en ret voldsom generalisering. Men ikke nok med det, det er faktisk også tvivlsomt, hvorvidt personlighedstesten handler om personlighed. De fleste tests bygger nemlig på en teori om, at folk har nogle grundlæggende og stabile personlighedstræk. Den teori er nødvendig for at kunne forudsige, men den er også forkert. Mennesker forandrer sig jo, både over tid og på tværs af situationer, relationer og på tværs af opgaver. Og selvom du sikkert kan genkende dig selv i et testresultat, er det jo heller ikke så underligt. Det er jo bare en opsummering af det, som du selv har sagt. Nå, men hvis du vil vide noget om, hvordan en kandidat performer i et nyt job, skal du måske bare prøve dem af i jobbet, eller stille dem nogle konkrete spørgsmål, der handler om det konkrete job.